Jeg hedder Stine, og jeg er digital designstuderende. Jeg er i øjeblikket i gang med min 9. semester, så jeg har valgt at tage praktik. Og jeg er i praktik hos en opstartsvirksomhed, som hedder ETAL, som er lokaliseret i Studentervirksomhed Aarhus. Og ETAL er et digitalt konsulenthus, som laver digitale løsninger til virksomheder og private osv. Og det, som jeg laver som praktikant her, det er primært UX og UI-arbejde. Og alt, hvad det indebærer. Så alt fra konceptudvikling til idégenerering, prototyping, testing osv. Jeg bruger egentlig min faglighed hver eneste dag i min praktik. Og det gør jeg, fordi at vi arbejder med design thinking og med brugercentreret design, som er en af de rigtig vigtige ting fra den digitale designuddannelse. En af de ting, som jeg faktisk har, en af de kompetencer, som jeg synes har været mest nyttige for mig i min praktik, er egentlig min evne til at tænke refleksivt og være kritisk i forhold til det, jeg laver. Og jeg har faktisk erfaret, at min faglighed lige pludselig differentierer sig fra mange andres fagligheder ved, at når jeg er ude ved en kunde, så siger de pludselig, gud, det havde jeg slet ikke tænkt på. Og i den kontekst bliver jeg bevidst om, hvor min faglighed ligger og hvad den egentlig kan. I min liv i praktik har jeg lært rigtig, rigtig meget. Jeg har for det første lært, at jeg kan meget mere, end jeg egentlig troede, jeg kunne. På studiet er man lidt i en boble, så det med at komme ud i en virksomhed, det har gjort en rigtig, rigtig stor forskel. Det at være i en opstartsvirksomhed har også betydet, at jeg har spillet rigtig, rigtig mange roller. Der er færre medarbejdere, så det betyder også, at der er færre til at tage hånd om de opgaver, der er, hvilket betyder, at jeg har lavet lidt af alting. Og det har været rigtig, rigtig lærerigt og har betydet rigtig meget for mig. Det var en af grundene til, at jeg valgte at komme i en opstartsvirksomhed, fordi at jeg ikke helt vidste, hvad præcis hvad det var, jeg ville. Hvor jeg har hørt fra mange af mine andre medstuderende, som er i større virksomheder, at det, man ofte laver i en større virksomhed, det er meget, at man er ansat i en afdeling, og så laver man måske én ting. Man tester og tester og tester. Og jeg har i hvert fald lavet lidt af alting, og det har hjulpet mig til at finde ud af, hvad jeg egentlig godt kan lide at lave, og hvad jeg synes er spændende. Jeg har også haft et meget tæt forhold med min chef, hvilket betyder, at vi hele tiden har været i kontakt i forhold til, hvad det er, jeg gerne vil med det, jeg laver. Hvis der har været nogle specielle opgaver, jeg gerne vil have, så har jeg fået dem. Hvis der var nogle specielle kunder, jeg synes kunne være interessant at arbejde med, så har de også gjort, hvad de kunne for at få fat i de kunder. Og det betyder, at jeg har lært rigtig meget om mig selv, og hvor min styrke og min svaghed ligger henne. Og jeg har ligesom blevet udfordret på, hvad jeg kunne, og har fået rigtig meget ansvar. Har fået lov til at have lært at snakke med kunder, ikke bare med studerende og med hvad kan man sige, undervisere, men faktisk ude ved kunder, hvor jeg selv har været ude og præsentere det, jeg har lavet, og har lært at sætte ord på min faglighed. En af de udfordringer, der har været ved at være en startup, er selvfølgelig det her med, at man har rigtig meget at lave. Der er selvfølgelig forskel på, hvilken virksomhed man er i, men i det, at man er lidt færre mennesker, betyder det, at der er rigtig meget at lave. Der er ikke en afdeling, der hedder designafdelingen, eller en afdeling, der hedder, ja, det ved jeg ikke, udviklingsafdelingen, eller et eller andet. Man indtager ligesom alle roller, og det betyder også, at man er på mange projekter på én gang, og der sker rigtig mange ting. Så man skal ligesom være forberedt på, at man skal kunne indtage alle de her roller og have mod på os at gøre det, fordi det kan godt være lidt grænseoverskridende at blive sendt ud til en kunde og selv stå for nogle ting ret hurtigt. Men det er også noget, som jeg har lært rigtig, rigtig meget af. Hvis jeg skulle råde nogen til i forhold til valg af et praktiksted og starte en opstartsvirksomhed f.eks. som praktikant, så synes jeg, det er vigtigt, at man gør sådan nogle overvejelser om, hvad man forventer af det. Der er selvfølgelig forskel på, om man er ved en større virksomhed, eller om man er ved en opstartsvirksomhed i forhold til, hvor meget der er at lave. Der er også forskel på, hvor hen i processen opstartsvirksomheden f.eks. befinder sig. Men jeg har i hvert fald fået ret godt indblik i, hvordan man opstarter en virksomhed, og hvilke ting, der ligesom hører med i det. Jeg kan jo se, at der er sket en kæmpe udvikling bare i den korte periode, jeg har været her, og jeg kan se, hvordan jeg har bidraget til den udvikling. I det, at jeg har så tæt forhold til min chef, betyder det også, at vi hele tiden snakker om de udfordringer, de har som virksomhed, deres historie og hvordan det ligesom har været for dem at starte en virksomhed, og det er super inspirerende og helt vildt interessant at få lov til at være en del af det og ligesom få en virksomhed i gang.
Jeg har aldrig egentlig drømt så meget om at være iværksætter. Det kender rigtig mange, der gør. Men jeg har fået lidt blod på tanden efter for at gøre det. Jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende og interessant. Og jeg kan mærke, at det tager meget energi for dem, men de brænder virkelig også for det, de laver. Og det synes jeg er helt vildt inspirerende. Så jeg har helt klart tænkt mig at undersøge mulighederne for at måske starte mit eget.